Der er den, der sidder fast i min hals. Træk vejret. Træk vejret, min lærling. Og så spytter du bare det hele ud for den lille orm. Her er Karsten. Jeg trækker vejret, ikke? Hvis du trækker virkelig hårdt, så kommer der noget hvidt snask ud. Så. Du må ikke gøre sådan noget mod mig. Hallo? Jeg prøver faktisk at være stille, fordi min mor sover, men stadig. Kan hun høre vores samtale? Hun kan høre mig knæppe kæder. Så du har lige et par stykker inde på værelset. Ja, jeg har 3. Er du gal, mand? Selvfølgelig. Så du ved, hvad man siger om geder, ikke også? De har hurtig menstruation, så det bløder ud over det hele. Hvad? Hvad er der? Hvorfor så? Hvorfor? Vi har hvorfor du er min sten, ikke? Så. Din sten. Hvor mange sten har du? Så. Det skal du bare høre. Ved du hvad? Hvis du skal holde på de der sten, ikke? Så kommer der også noget lidt snask ud. Så. Elefanter, ikke også? De gør ondt. Nej. Jo, de gør. Så. Deres numsehul, det kan udvides 15 gange så meget som en normal tomat. Hvorfor noget? Det ved jeg ikke. Det var noget, jeg fandt på. Men stadigvæk så. Det kan det sikkert. Så der var det passer bare sådan. Det kan det jo, fordi at der skal jo en babyelefant ud, ikke? Men den havde du ikke tænkt på, hva'? Du får mig hele tiden til at græde, så. Det er jo sandt. Det er jo klamt. Du tuder af sandheden, Christian. Ved du hvad? Jeg drikker rød vand. Jeg drikker menstruation. Jeg drikker menstruation. Og det smager af saft. Så jeg drikker menstruation af din blævrende lår. Christian, tag ind de saftige gasser. Jeg kigger op i luften. Jeg ser en mus. Oh god, er det en illustration, eller er det sandt? Ej, ved du hvad? Jeg skal ud, og så skal jeg have Bodil. Og så skal jeg ud og lege med elefanter. Ja, det skal jeg. Hvad snakker du om så? Det ved jeg ikke. Det er jo ikke engang torsdag, vel? Altså, du skal ligesom lige tage hensyn til børn. Nå, ja, det er rigtigt. Men lige hvad er det i dag? Det er den første. Okay. Det er den første. Ej, for helvede. Jeg kan ikke gøre så. Det er den første. Det er den første. Vil du være med det sjovt? Jeg elsker den melodi. The Tower of Eternity. Oh my god. Jeg elsker så meget den melodi. Go! Yay! Jeg så en lille ondulat, den havde ondt i sit mave. Så. For dem jeg bor hos, jeg bor hos, altså der. De giver mig sit hver eneste dag. Men det vil jeg ikke. I'm swimming around in my vagina. I'm trying to make a princess. Vent lige. Elf Ears and Liquid Nahak. I'm swinging around in my vagina. Du ved hende der, jeg er mega meget fan af, som har spillet på. Hun har sådan lavet en video, der hedder... Hun har lavet en video, der hedder Liquid Nahak. Det er ikke lidt bekendt. Jo, min Liquid. Ja. Min baby. Du skal lige finde den, ikke også? Det gør lidt ondt. Hvordan er den nu? Jo. Jeg er en lille ondulat.
Jeg har så ondt i min mave, fordi jeg bor hos de er så nære. Så. I giver mig tid hver eneste dag. Det vil jeg. Hold mund, jeg synger. Benny. Løgn, Benny. Jeg vil hellere have Coca-Cola og is. Hvad er det, du skriver til mig? Lad mig synge. Slut. Sådan, nu er jeg færdig. Die, you son of an orc. Så, prøv at se den der video. Ej, nej. Så er det en lille dreng, der siger det. What? Ja, men jeg skal lige vente i 2 sekunder. Prøv at se bedre ind. Be right back. Okay. Kildekadaver. Så. Ja. Kildekadaveren leger nu med mig. Jeg kan mærke, at den begynder at lege en meget farlig leg. Den tager mig. Jeg tager til den. You touch its leg and it begins to scream like a little bitch. Så. Kunne du høre det? Ja, kan du mærke det? Jeg kan godt mærke det så. Do you feel it? Burning inside your pants. There's fire in your pants. Så pas på. Den kommer efter dig nu. Ej, jeg får for meget energidrik. Du skal ikke drikke det der. Du må ikke drikke det. Du må ikke drikke. Jo, så ved du hvad? Nej, fordi så bliver du fuld. Og så bliver du alkoholiker med. Jeg har brug for safterne. Oh my god. Men jeg har brug for safterne. Al juicen kommer til mit hoved. Hvad? Undskyld. Bliver du bange? Bliver du bange? Så. Forestil dig Nej, så. en amnesia-person, som kommer til dig ud af skyggerne med en kniv og siger Nej, han er ikke fra Amnesia. Jo. Nej. Men så på at høre det jeg siger godt. Drik alle mine safter, mens du kan. Nej, så prøv at høre, hvad jeg siger til dig nu. Hør, hvad jeg siger til dig. Jeg hører, hvad du siger til mig. Okay. Fisk. Hvad er din krop? Min fisk er lavet af krop. Din fisk er lavet af krop. Ja. Kan du mærke det? Jeg kan mærke det. Så. Og det føles rart. Mærk din numsetarm. Der er ikke noget, der hedder en numsetarm. Det er alt sammen en løgn. Nej. Numsetarm er en løgn, Christian. Sætte. Hyre nu godt, hvad jeg siger det til dig. Hører du, hvad jeg siger? Christian, vil du gerne have et spyd igennem hovedet? Det tror jeg ikke. Så. Vil du gerne have? Der er sådan en lille bitte alfikus. Der kommer og knipper dig, når du kommer til at sove. Jeg vil ikke røvknæppes, det gør ondt. Nej, der. Så kommer I små nuller, men ikke også? Og så skal jeg blive skidt på dig. Og det er ikke særlig rart. Fordi nej, ved du hvad? Det udvider sig. Og det er ikke en rar følelse. Fordi så lige pludselig, så er jo de faktisk barnet ud af dig. Au, er jeg gravid? Ja, det har du været i 11 år. Oh my god. Vel lige. Hvor gammel er jeg? Var jeg 6 år, da jeg blev gravid? Ja, du faldt over en sten, ikke også? Og så var der en, der voldtog mig. Ja, og ved du hvad? Men det kanin, Sara. Min hvad? Får jeg kaninbørn? Ja, kanin. Havde jeg overhovedet kanin, da jeg var 6? Vel lige. Pjuske er 4, min gamle blev 8-9 år. Ja, det var den, Sara. Ja, okay, der havde jeg kanin. Ja. Jeg blev voldtaget en kanin. Så kan det godt passe. Ja, så kan det godt passe. Det kan det. Okay, det kan det ikke. Nej. Ej, så får sådan et lille bitte barn med kaninører. Chibi. Ej, hvor var det egentlig? Ej, det er mega uge. Jeg får chibi-børn. Sara, det er ked af at sige det, men du får en uge.
Det er okay. Semi er uhyggelig. Nej, så jeg mener faktisk en uke. Ja, men Semi er uhyggelig. De er alle sammen voldtægtsmænd. Har du problem? De vil så gerne være en voldtægtsmand. Eller har du problem? Kender du den sang, hvor de siger, jeg vil så gerne være en voldtægtsmand? Og butik. Ja, jeg har et problem. Din uke. Du er uke, du kan ikke være Semme. Det er du for gammel til. Eller for ung til. Semme er altid 10 år ældre end uke. Din computer frøs ikke lige igen, vel? Men jeg er lidt bange. For hvad? Ikke noget. Jamen, hvis du ikke er bange for noget, hvorfor er det så vigtigt? Så jeg forstår ikke, hvad du siger til mig. Jeg forstår ikke dit net. Så jeg kan ikke mærke dig. Jeg kan mærke dig. Det føles ikke særlig godt. Langt pause, men hvad? Hvad snakker du om? Ej, det er faktisk en ret sjov historie. For ved du hvad? Jeg snakkede med en her forleden, og han siger nøjagtigt det samme. At han kunne mærke dig, men han ikke kunne lide det. Nej, ikke lige. Nej, han kunne lide det. Han kunne lide det. Helt ned i buksetråden. Og ved du hvad den person hed så? Jens. Nej, han hed Jens Bo. Oh my god, ham kender jeg. Det er et meget seriøst navn, så. Jeg kender Jens Bo. Det er ham fra Nørregade, ikke? Nej, så. Torben er til drenge. Ja, det ved jeg godt, så. Det finder jeg sådan ud af. Oh shit. Hvor er den der? Nej, Hilma. Ved du hvad? Jeg kan lide underbukser. Jeg er til underbukser. I need to check at something first. Son of a gypsy, stand still. Dragamore! Holy scheisse, you bitch! Come here. You know what? Just rape me, please. Please? Please, don't rape me. I didn't do it. It was him. It was Christian. He raped me first. Just rape me, please. Det var ikke politiet. Det var Torben. Så, hænderne op. Eller bukserne. Hænderne op, så jeg kan tage dine bukser af. Hvor ligger det egentlig? Hænderne op, eller bukserne ned, eller røven ud af vinduet. Så, no comment. No comment. Why don't you comment? Do you hate me that much? You something. You son of a Mikkel. You son of a Mikkel. That's the worst thing in the world. You can't. Ja, du kan ikke overtænke det. Ja, det er så. What you say? Boom, papi, lollipop, Så. What you say? Kan du mærke ham, så? Jeg kan mærke det. Kan du mærke ham? Jeg kan mærke det helt ned i underbukserne. Nej, så. Det er ham, du skal mærke. Jamen, ham smager ikke særlig godt. Så. Du kan nok ikke føle det lige nu. Pis! Men der er en mølok i dine underbukser. Shit. Hvis du ikke har lagt mærke til det, så er det ikke særlig godt. I know. It's horrible. Can't take it. Så. Jeg er millionær. For jeg har
Så du sjov syltet. Christian.